Hej, mit navn er Eva, og jeg er ekspert i pleje og omsorg. At flytte på plejehjem er en vigtig beslutning. Men hvad indebærer det egentlig, og hvordan kommer du i gang? I denne video gennemgår vi alt, du skal vide om plejehjem. Hvad er et plejehjem? Et plejehjem er en boligform for ældre, der har behov for særlig pleje og omsorg. Her er der personale tilgængeligt døgnet rundt. Boligerne har typisk eget toilet, bad og ofte et tilkøkken. Nogle plejehjem tilbyder også adgang til læger, fysioterapi og genoptræningsfaciliteter. For at blive visiteret til et plejehjem, skal du kontakte din kommune, som vurderer dine behov. Hvis du godkendes, skal kommunen tilbyde dig en plads inden for 2 måneder. Pladserne tildeles efter behov, og den med størst behov får tilbudt den første ledige plads. Du har ret til frit at vælge plejehjem, både i din egen kommune og andre steder i landet, så længe du opfylder kravene. Prisen for at bo på plejehjem afhænger af plejehjemmets type, beliggenhed og boligens størrelse. Du skal betale for husleje, forbrug som el, varme og vand, samt mad og eventuelle serviceydelser. Huslejen ligger typisk mellem 6.000 og 10.000 kroner om måneden, mens madservice kan koste op til ca. 4.000 kroner om måneden. Udgifter til forbrug som el, varme og vand ligger normalt mellem 800 og 1.600 kroner om måneden. Når du skal vælge plejehjem, er der flere typer at overveje, hver med deres unikke fordele. Kommunale plejehjem drives af kommunen og tilbyder pleje døgnet rundt. De er ofte den mest økonomiske løsning, og du kan få boligydelse for at reducere udgifterne. Friplejehjem er uafhængige af kommunen, men tilbyder samme niveau af pleje. De giver større fleksibilitet og mulighed for individuelle løsninger, men kan være dyrere. Selvejende plejehjem drives af private organisationer eller foreninger, ofte med et særligt fokus eller værdigrundlag. De samarbejder med kommunen og kan være et godt valg for dig med specifikke behov. Private plejehjem tilbyder unikke faciliteter og maksimal frihed, men uden kommunal støtte. Det gør dem typisk til den dyreste løsning. Overvej dine behov, ønsker og økonomi og vælg det plejehjem, der passer bedst til dig. Tak fordi du kiggede med. Vi håber, du føler dig bedre klædt på til at tage det næste skridt. Besøg plejehjemsguiden.dk for mere information eller kontakt din kommune for personlig vejledning. På gensyn.